Det kunne godt være, at det skulle ske til sommer. Det skal jeg og min agent snakke med klubben om, og så skal vi se, hvad de siger. For jeg tænker også, at de har en plan. Carl Lange, han har et år tilbage sin kontrakt her i Vendsyssel. Er det overhovedet realistisk, at de holder på ham hen over sommeren? Det vil jeg tro, det ikke er. Altså, jeg tror, han har gjort det for godt. Og er vel også et sted nu i hans karriere, hvor han skulle ud og prøve sig på en højere hylde. Det har været en god sæson. Rent personligt synes jeg, at jeg har fået spillet en masse kampe og fået lavet en del mål også. Så på den måde har det jo bare været super fedt at komme herop og også fået det ud af det, jeg ligesom søgte, da jeg skiftede herop med en masse spilletid og ja, et trygt miljø, man kunne udvikle sig i. Er der interesse for dig andre steder end fra Vendsyssel? Ja, der har det været lidt snakke rundt omkring. Og snakker du også jævnligt med min agent om, hvad der er op og ned. Og hvad næste skridt skal være, og hvornår det skal være. Så det er klart, når man har gjort det godt og gør det over en længere periode, så kommer der også interesse fra steder fra. Om det er udland eller indland, det er lidt forskelligt, men det har der helt sikkert været. Altså det er klart, jeg har en ambition om at spille så højt niveau som muligt og få nogle oplevelser og prøve at se, hvor min fodboldkarriere kan bringe mig hen. Og det, som du siger, så er det jo også det er naturligt, at det kunne være til sommer, alt efter jeg er et år tilbage, hvis Vendsyssel også kan tjene nogle penge på mig. Det kunne godt være, at det skulle ske til sommer. Det skal jeg og min agent snakke med klubben om, og så skal vi se, hvad de siger. For jeg tænker også, at de har en plan med, hvad de vil med mig. Så ja, det må tiden vise. Og i forhold til at forlænge med Vendsyssel, er det ind i billedet? Det kunne det godt være. Det har også været lidt på tale. Så det udlægger jeg overhovedet ikke. Som jeg også sagde tidligere, de har gang i noget spændende, og jeg tror, det kun bliver endnu bedre frem mod næste sæson også. Jeg er slet ikke i tvivl om, at han kan spille i Superligaen, Tippeligaen og Allsvenskan. Altså, det er virkelig en elegant spiller, som kan arbejde begge veje, som kan linke op, som kan lave assist, som kan score mål, som vil løbe dybt. Altså, det vil ikke undre mig, at han røg et eller andet sted, han er så blevet solgt derfra igen. Så hans potentiale er stadigvæk enorm. Så er han for en træner og en spiller, der er let at have med at gøre. Han er først ude på banen og vil gerne træne, elsker at lege med bolden. Ekstremt høflig og let at have at gøre med, uden for at gøre bare sine ting. Det er jo en træners drøm også at have med en person som ham at gøre. Og så lige hårbåndet. Hvad synes du om det? Der er vi for meget. Det klæder ham, når han scorer, ellers er jeg ikke så meget til det vil jeg sige. Men han får lov til at spille med det. Så længe han scorer mål, så må han træne med det. Han er også blevet en publikumsdarling heroppe. Alle kommer til at være træt af, at Carl Lange tager afsted, men det er klart, kvalitet vil man gerne beholde. Men så ham og hårbåndet tager nok desværre væk fra Vendsyssel, vi vil komme. Men nu skal han lige sælges først, inden vi kommer til at savne ham alt for meget.